Hej alle sammen, og velkommen til, hvad er det, episode 9, eller, I don't know. Jo, cirka, I don't know, jeg husker det. Men, vi er nået til den her ø, den første Story Island. Ja. Og Max er nede derovre, så jeg prøver at indhente op lidt. Nå ja, der er jo også, der er ultra meget scrap her. Det er rigtig dejligt. Au! Hvad sker der? Der var du? Nej. December 12th. Et January. pengeskab. It's been weeks. Eller en briefcase. Just me and Owl here now. Jeg fik en pæde. Platform. Det var godt. Sparrow took the boat. En uge. I can't figure Der er out bare why. så, der var så meget Everything lyd is her. Det er just mega so dejligt. secretive. I mean, I don't even know their real names. I only know the team at Altså, Celine jeg var lige got a under- prototype working and they needed more people. We were supposed to be those people. Fordi ellers så troede jeg Together we would find a way out of this mess. Somehow. Owl's yelling up in the tower. Or maybe the radio picked up something. Owl's radio notes. 22nd of December. Distress call received. Balboa Island. Balboa Island. 9th of January. Cuckoo won't accept facts. 2nd of February. Gunshots in the distance. Tangaroa City. 14th of February. Sparrows come. At Celine. February. We've picked up a lot of signals. Maybe someone will come and help us. We're not starving. Yet. The reactor at Celine might be the only chance we have against this Hej. endless ocean. Hey, a friendly face. Hej, ja, det er fint nok. Ses. Så er vi færdige her. Det var ultra nemt, Max. Long story. Anyway, Det var så svært. Ja, bro. Og du har lootet det sådan noget under, eller hvad? Ja. Så skal vi bare væk herfra. Næste. Skal vi gå over til den her lorte desert øl? Skal vi... Hvad nu hvad? Nå, skal vi gå over til cruise shuttle? Ja, det er der. Og bare let ankeret. Okay. Så lad det gange. Hvor er vores research table hen? Max? Den er her. Nå. Den der skal være, Axel. Axel! Ja. Ikke noget alligevel. Boom. Axel, har du 3 metal ingots til mig? Nej. Men jeg har en. Wait, her. Giv mig det. Jamen, så skal du smelte de 2. Har du noget kover? Jeg har nu kover. Jeg har 1 kover. Hvad er det? Det er nok. Jamen, hvad skal du bygge? Jeg skal lave den der compress ting. Den der kompres. Nej, her. Nej. Skal du også lave den der kompressor ting? Jeg laver recycler. Okay, her. Skal du bruge noget? Ja, jeg har brug for metal. Okay, ja, du får den her. Men har vi ikke noget? Jo, vi har en hel masse snække med smelte endnu.
Holy, vi har meget af det der vejngyde. Ja. Jeg tror ikke, det kommer til at mangle i et stykke tid. Vejngyde. Det er også nice. I vores gamle runder, så mange vi altid vejngyde. Ja. Plast. Ja, det har. Så når de her to spiller, så kan vi bygge den. Godt nok. Axel, kan du så prøve at se, om du kan få lavet en batteri til? Nej, men jeg kan faktisk bruge batteri til. Oj. Har du et... Jeg ved der... plastik. Til hvad? Ja, til udvide basen. Med plads. Ligger der ikke noget i kisten? Nej. Eller et andet sted? Nej, så det tror jeg ikke, jeg har. Hvis jeg... Så finder jeg bare noget. Ja, Axel, kan du udvide basen? Du er snart sur. Nå, fint nok. Kan du så prøve på at få noget af plastik? Ja. Godt nok. Hvad er det lagt? Nå, den er. Så vi ikke have en dør der, du ved. Ja, eller kan vi hedde det? Ja, Max. Jeg kan lave en dør, de her. Måske. Det er godt. Axel går ovenpå. Ja, du har lavet den. Havde vi ikke... Ja, altså jeg kom til at crafte en hel masse af vores blade og sådan til... ja, til ræb. Men hey... Ja. Hvor vil du gerne have, der skal være en dør? Du ved, lige ude til vores anker, du ved, der. Nej, kan vi ikke have den åben, fordi så er det hurtigere at komme ud. Skal vi bruge stensteder og sådan overhovedet? Nej, men det kan man vinde til, tror jeg. Nej, men ikke lige nu. Og vi kan næsten... Nej, skal jeg... Har vi noget, som vi slet ikke bruger? Sådan... Fjer, det bruger vi aldrig. Godt. Skal vi op på den, eller hvad? Ja, fordi jeg skal jo kommentar. Ja, kan vi bruge det her? Oh my god. Og nu mangler vi blade. Oh my god. Jeg tror, der står blade alt om. Og vi næsten hvordan gør vi? 400 meter, så er vi over til vores næste. Er det allerede vejt? Nå, det er allerede vejt over.
træ, så går du ned og finder scrap nede på bunden, okay? Ja. Og den her gang, så har du fandme på at finde noget, Ja, okay, fint nok. end mere end 3 stykker. Der er en undervandsskib. Nice. Var du derinde, når du finder den? Ja. Gerne nok. Anker? No. Sejl. Den her vej. Nu er jeg også tømt min inventory. Nu skal jeg nok komme. Jeg hugger også træ. Hvorfor ikke? Fordi jeg mangler træ. Jeg har godt træ. Hvorfor ikke? Ja, det ved jeg heller ikke. Jeg er nede i vandet. Hvorfor ikke? Ja, det ved jeg heller ikke. Har du fundet den undervandscave? Nej. Men lige nu, bro. Kom med mig. Nej, og altså min hook er ved at gå i stykker. Skal jeg så selv smide den ned? Godt nok. Og den er lige gået i stykker. Kan jeg den ikke? Her er den ikke. Nej. Kører lige tilbage og laver en ny. Okay. Jeg har lidt skidt, fordi jeg synes ikke. Har jeg fundet caven? Nå, ja, jeg kommer også til at lave lidt flere kister, okay? Kun lidt. Lidt. Der ligger sand og kover og muligvis. Jo. Hvorfor? Jeg mangler plastik nu, jeg har intet. Holy misej. Har du noget plastik, faktisk? Så lad mig gang med det. Jeg kan finde ud af det. Men nu skal jeg bare hugge det, jeg synes. Nej, you know what? Det skal jeg skrive. Jeg har 10 plastik. Det var godt. Tak, hej. Har han jagtet mig, boys? Så var jeg nødt til at gemme mig inde i en cave, og der var en crate herinde. Oh my god, der var så mange ting i den. Jeg har over. Og hun er herovre, og jeg skal nok komme med. Fedt. Ja, okay, nu skal jeg bare lige på en eller anden måde spænde ud af den. Er der luft i den her cave? Ja, nogle steder er der. Men jeg har lootet den. Fint nok. Og jeg har hugget alle træerne, tror jeg. Det er godt nok. Men det er så seriøst. Den er rækken, der var ude. Men det er så seriøst. Nej, den er bare lidt. Ja, det kan du nok sige.
Sorry. Men alt system. Oh my god, jeg hedder den nej. Nej, du kan bare våge på det. Nej, oh my god. Jeg mister det. Nu går den i stykker. Har du noget 3 max? Ikke så. Ikke lige. Okay. Ja. Og fordi mit spyd går stykker, og jeg kan have købt. Okay, kunne jeg få en 3 eller hvad? Jeg har endnu. Ja. Okay, skal vi ikke have noget eller hvad? Det skal vi bare. Nå, har du set alle kisterne, som jeg har fået lavet? Axel, har du 4 metal? Nej, scrap. Prøv at vente. Jeg har 6 her. 2. Axel, kan du se, hvad jeg lige har lavet? Der er lov. Endnu en. Nice. Hvor mange har vi på der? Hvor mange bricks har du, Max? På dig lige nu. Jeg har 1. Og nok, så har vi... Så skal vi bare have 1 brick mere, og så kan vi lave 1 til. Godt, og vi skal bare fremad. Det er bare godt. Men kan jeg bruge jeres muskelnet? Nej, det ved jeg ikke. Nej, jeg bruger dem. Jeg ser lige, nej. Den her. Hvad er stadig Axel, jeg har en gave til dig. Axel, hvor er du? Og der. Max, du går det. Max, du er den mest gode i hele verden. Ja. Hey Max, har du noget pineapple? Jeg har 2. Oj, har du også noget mango? Jeg tror, jeg
en af mine kister. Jeg har 8 mango, ja. Ja, giv mig det. Og har du også nogle kokosnødder? Jeg ved ikke om... Giv mig alle de 3 ting, eller du har. Men måske kender jeg på et sted, hvor jeg... Altså, hvor mange kokosnødder? Så mange du har. 3 kokosnødder. Hvor er du? Jeg er nede under. Ja, nice. Har vi egentlig et til batteri? Eller kan vi lave det? Vi kan godt lave det sådan her. Axel? Skal der bruge scrap til noget? Hvad? Altså, der ligger scrap i den her kiste. Altså, den her kiste. Hvad er det, den skal bruge? Ja, et batteri. Altså, frugterne til? Er det til juiceren? Ja, til juiceren. Fordi jeg kan nemlig huske en anden opskrift, sådan jeg har lavet på et eller andet tidspunkt. Jeg har den vej i hovedet. Kan lave batteri? Nej, jeg kan ikke lave batteri. Jeg har ikke nok. Hvor mangler du? Hvad mangler du? Jeg mangler 1 kover og 4 plastik. Jeg putter det her ind. Plastik. Det får du her. Max her. Plastik her. Og hvor har vi også på hende? Jeg har ikke noget kover lige nu, åbenbart. Kan du... Jeg tager lige ned over og smelte. Godt, okay. Okay, så er det lige med sig. Jeg ser, om jeg kan huske det. Er det 1, 2 kokosnødder. 1 den her. Og 1 den her. Så Max, har du den der? Hvad er det? Nej. Har du batteri nu? Eller har du det? Nej, jeg har ikke lavet batteri, fordi jeg kan komme med det. Jeg ved, så skal bare bambles til smelter. Ja, med mit nye tørstmul. God damn, den er god. Shit, min mor, hun kan komme lige med. Kommer. Ja, nej. Ja. Hvad laver jeg? Hvorfor siger jeg kommer han shit? Hvad laver jeg? Godt, vi kukker. Okay, så det smelter nu. Boom, bam. Ja, og den mangler lidt træ, var. Det gør den ikke længere. Blank. Okay. Endnu mere. Er du tilbage? Ja. Godt, Max, der ligger kover i kisten. I den her. Jeg er ved at dø sult, by the way. Her, nu er den der. Skål. Wait, i den her kiste, by the way. Lav et batteri.
Ja, Max, hvor går du? Sorry. Hey, har du Age kokosnød, hvis det er? Nej, jeg gav alt til dig. Nå, for ellers så kunne vi lave en til. Axel, kan du se om vores planter er groet? Nej, Hvis det var svært. de mangler vand jo. Kan du så give dem? Ja, det er det, jeg gerne vil. Kan jeg overhovedet bruge? Du kan den. Nå, okay. Altså, dem kan jeg ikke bruge. Mango. Her har vi masser af. Her, ja. Jeg bruger det. Ja, du må det gerne. Den smagte sød. Shit, der er mange tønder derude. Men... Hvor er den? Hvor i øen Har du af... fået vand? Ikke metal. Lige om med den der. Okay, jeg skal fylde nok vand igen. Så er den klar. Det er leftovers. Det er fint. Det kan drikkes. Det kan drikkes, det kan stikkes. Jeg har nogle kopper. Hvad? Jeg har nogle kopper. Hvad er det? Nogle glas. Nogle glas. Okay. Okay guys, det var også det for den her video. Vi ses i næste. Yay!